Det er Sankt Hans i morgen, og jeg har været i arkiverne for at finde et godt lille videoklip fra gamle dage. Det er tilbage fra 2018 med Susse Leve fra Ishøjtangen. Det kunne godt tåle gensyn endnu en gang her i 2024. Så jeg vil fejre Sankt Hans med tilbageblik. Og så senere arkiverne bugne af sådan ting. Så jeg har igen fundet et spændende klip fra Ishøj Tange med Susse og Leo. Så det genudgiver jeg igen herfra Nakskov. Og 2024, det kan godt tåles i gensyn igen. Det er et gasolinnummer, de synger. Og det synes jeg sagtens, man kan mindes lægerne. Så det gør jeg. Jeg håber, at I nyder de der små 4 minutter med Susse og Leo. Det tåler igen et gensyn. Så nyd det. Jeg håber stadig. Kønne mig! Mig, når vi fortæller dig, at der er tid.